Folk, de kan simpelthen ikke forstå, at Sten og jeg, vi ikke har børn. Det her, det er en af grundene. Udark. Altså, når det her sted, det ikke har børn, så er der ikke en kop eller et strå, der vender forkert. Hvad synes I om det nu? Det er smukt. Det er virkelig rigtig smukt. Og jeg er i gang her, og hvis der er noget, min mor har lært mig, så er det eddermame at gøre rent. Der er ikke en bakterie, når jeg er færdig her om 5 minutter. Ja. Det var lidt pænere herinde. Der er også kun 2.